Helt godt. Okay. Den her til Janne, som sidder hernede på første række. Der kommer nu. Det er et fedt nummer. Det skal du optage. Kan du gøre noget? Jeg optager det hele. Vi har en optagelse, hvor vi har Ole Sten med i også. Det er så fint. Han er bare trold, mand. Det er virkelig. Jeg har lavet en plade, jeg har optaget. Nej. Og det er virkelig trold, mand. Fuck, det er sådan noget. Det er bare så sødt. Det er det, jeg ja. Thank you.
Kasper Wienberg on the drums. Dennis Andersen on the bass.